og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en old time favorite. Vi skal nemlig lave en favoritter. Yay! Så kommer Nico ind med en agurk i hånden. Oh, I've got the milk! Den der havremælk til iskaffe vil ikke række mig den. Vi har, hvis vi selv skulle sige, det er nogle ret solide favoritter den her måned. Så hvis I lyst til at se, hvad det er, så bare vil jeg se med. Mine beauty-favoritter er lidt voldsomme, fordi jeg har faktisk taget hele min rutine med. Lige her på det sidste er begyndt at bruge nogle nye produkter, og de fungerer altså mega, mega godt. Jeg kan godt lide at skifte ud en gang imellem, fordi så føler jeg, at min hud den ikke vender sig til de samme produkter og sådan noget. Her sådan de sidste par måneder, der er jeg blevet mega glad for de her, så jeg tænker lige at fortælle jer om det. Det første, jeg bruger, og den bruger jeg også, når jeg er i bad, det er min Ole Henriksen Transforming Walnut Scrub. Det er den mega, mega, mega lækker scrub, fordi den er sådan en blanding af sådan ret intens, fordi der er sådan ret hårde korn i, så man kan virkelig skrubbe igennem, men så er den også mega plejende og fugtgivende. Og jeg elsker den. Derefter så bruger jeg noget ret intens, og det er den her Glam Glow Super Toner Exfoliating Acid Solution. Jeg mener, at den her den dufter af syre. Nogle gange, hvis jeg kommer til at putte det for tæt på mine øjne, så løber mine øjne i vand. Wow, er det grineren? Det dufter af syre, hvad det lyder med. Det dufter af lakrids. Det her er i hvert fald min anden flaske, og jeg elsker den her, for jeg føler virkelig bare sådan, den den eksfolierer bare min hud på sådan en helt anden måde, end noget andet kan. Så det er heller ikke hver dag, jeg bruger den her, fordi det vil bare for vildt. Jeg bruger den sådan to gange om ugen eller sådan. Elsker jeg den her ansigtscreme. Det er den her Augustinus Beta The Rich Cream. Jeg kan ikke finde at sige det. Den er mega, mega, mega fugtgivende. Det er sådan, når jeg vågner op om morgenen, så er min hud stadig sådan mega fugtet. Den er virkelig, hvis man har dry skin. Så er jeg blevet obsessed med den her Ole Henriksen Banana Face Primer. Jeg havde set så mange bruge den, sådan Silke Grane og Carla Mikkelborg og sådan noget, elsker den. Og derfor synes jeg også, det var så nice, at jeg så rent faktisk prøvede den, og så er den lige så god som alle siger. Og jeg bruger den både uden makeup og med makeup. Den er mega god. Og selvfølgelig også den her, den har du været fan af i mega mange år, men det er Ole Henriksens Banana Bright Eye Cream. Det er bare en mega lækker fugtgivende øjencreme, som man lige kan fyre på både morgen og aften. Så det har seriøst været min favorit beauty rutine her på det sidste. Jeg elsker de her produkter, og jeg skal nok prøve at linke dem ned under. Jeg har været lidt mere sådan basic bitch. Jeg har bare en enkelt makeup palette, og det var en jeg købte for nylig i Magasin til Magasin Bazaar eller hvad det hedder, hvor der er det der 20% off, og så er det sådan til klokken 11 om aftenen, og det er altså mega hyggeligt, hvis sådan alle kvinderne i vores familie vil tage afsted og hygge os. Og jeg fik lige købt den her lille vanille til mig selv, og det er Naked fra Urban Decay, deres heat palette. Og jeg elsker jo Naked paletter, for dem er det ikke engang. Den er sådan meget mere med varme toner, dem jeg tidligere har sådan brugt. Og det her er egentlig sådan, at jeg har aldrig rigtig været til varme toner indtil sådan for nylig, hvor jeg bare var sådan, okay, det er meget bedre. Generelt så synes jeg bare, at Naked er bare mega smart, fordi at, så kan man bare tage den her ene med, når man skal afsted, i stedet for alle mulige små. De er mega lækre, og jeg er så glad for heat paletten. Min fashion favorit, det er en læderjakke, og den er lidt svær at vise her, så jeg tænker, at nu installerer jeg lige hurtigt billedet, hvor jeg har den på. Ding, ding, ding. Jeg har aldrig rigtig været fan af læderjakker. Jeg har haft en, som jeg virkelig har gået meget med, men derudover så har jeg ikke været fan af læderjakker, fordi jeg bliver enormt sådan klaustrofobisk i jakker generelt. For alle mennesker omkring mig, så ved de, at jeg går aldrig rigtig med jakker, fordi jeg bliver sindssygt klaustrofobisk. Jeg er sådan, jeg ikke... elsker læderjakker. Jeg kan slet ikke forstå, hvad du så siger. Jamen, jeg føler, at jeg ikke kan bevæge mine arme. Jeg kan på ingen måde køre bil i en jakke. Sådan, det er virkelig kritisk. Men den her jakke, det er en af de første, jeg har fundet. Det er faktisk fra Magasins brand, men en af de første læderjakker, som jeg føler, at jeg sådan kan bevæge mig i. Og jeg har ikke lyst til at tage den af med det samme, jeg tager den på. Så det er rigtig rart, og så synes jeg, at en læderjakke er rigtig god, fordi man kan dresse det meget pænt tøj lidt ned, og man kan få sådan lidt mere basic tøj til at se sådan lidt mere edgy ud og sådan noget. Så jeg er rigtig, rigtig glad for den her. Min fashion favorit, det er et par støvler, og overraskende nok er de fra Billy Bee. Jeg synes lidt efterhånden, at jeg har haft ret mange Billy Bee sko med, men det her, det er nogle, jeg fik for et par måneder siden. Jeg har jo vist jer de der høje nogle, hvor jeg har en enkelt kæde henover, og her der kan man sige, at der er lige addet rimelig mange ekstra kæder, men de er lidt beskidte. Men så er det jo lidt bevis for, at jeg har brugt dem rigtig meget. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvad modellen hedder, men jeg har købt dem her i skoringen, så jeg tænker, at de er i sådan de fleste skobutikker rundt omkring i centre og sådan noget. Så. Min lifestyle favorit, det er en vanddunk. Og det er faktisk en hvilken som helst vanddunk. Det her, det er min favorit vanddunk. Fordi jeg har virkelig, virkelig prøvet mange sådan, hvad hedder sådan man noget? Man skal jo også sindssygt mange vanddunke. Jeg har sindssygt mange. Jeg har en sokkelskuffe fyldt med vanddunke, og min kæreste, hun synes, jeg er sindssygt. Men det her er den bedste vanddunk, jeg har fundet. Jeg har faktisk fået den i gave af dem, der hedder Simpelt, men jeg har været inde mange gange og overvejet, om jeg lige skulle købe nogle flere, fordi det er den bedste af de bedste. Jeg havde den her med i Costa Rica, og den er helt smadret, fordi jeg tabte den og alt muligt. Den holder seriøst så godt på sådan varme drikke, kolde drikke. Jeg kunne fylde den i om morgenen, og når jeg gik i seng om aftenen, så var vandet stadig koldt. Der kan være en perfekt tilpas mængde. Mundstykker nemt at drikke, låget er mega godt og tæt. Jeg har faktisk ikke god nok, i min ærlige tale, ikke? Jeg har virkelig prøvet mange. Jeg købte sådan en, og så sådan meget en termo. Jamen, den er god. Jeg har sådan en termoplaske, tænkte jeg også købte på Bali for et par år siden, og den var også rigtig god. Det var min favorit i mange år, indtil jeg prøvede den her. Og jeg har, altså, jeg sværger. Jeg tested the waters, så hvis I er ude efter en genbrugelig vandflaske, inden I går igennem alt det der og prøver at finde en masse og bruge en masse penge, bare køb den her. Den er fra det brand, der hedder
Ayurveda, tror jeg. Den er mere god. Jeg skal nok prøve linken under. Min lifestyle-favorit, det er lidt mere hen i hårpleje-kategorien, hvis man kan sige det. Jeg har faktisk også, det ærger mig lidt, at jeg ikke også tog shampoo og balsam. Men det er fordi, det her det er dem, jeg primært har brugt. Jeg har fået farvet hår i lidt tid efterhånden. Og det er måske ikke det bedste at farve sit hår, det kan vi nok alle sammen godt blive enige om. Men jeg har egentlig sådan, det var min frisør, der anbefalede det, fordi jeg blev plejet med et produkt, der hedder Olaplex hos hende. Og det er så de shampoo og balsam, jeg også har købt, men det her det vil jeg egentlig bare lige vise ekstra. De her to ting kan man altså bruge lige meget, om man får farvet hår eller ej. Det er sådan en leave-in, hvis det giver mening. Hun forklarede mig lidt, at det var ansigtscreme til håret. Så det er egentlig bare sådan, man tager i efter, man har været i bad, når det er sådan håndklæde, vådt. Håndklæde tørt. Håndklæde tørt. Ja, det er håndklæde tørt, så tager man det ind, og så er det sådan, ja, ligesom sådan en creme, man putter på. Og så har jeg også købt den her lille hårolie, og de er mega gode i en kombination sammen til at få mega lækkert og blødt hår. Så det har jeg været rigtig glad for. Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg fik en elsker kaffe, der bliver drukket så meget kaffe herhjemme på en daglig basis, fordi at vi har min assistent her, og hende og jeg, vi har et kærlighedsforhold til iskaffe. Vi drikker super meget iskaffe. Du kommer også gerne med lige at få en kop kaffe. Min kæreste drikker sindssygt meget kaffe. Der bliver brugt mange penge på kaffe hver måned. Men jeg har to nye kapsler fra Nespresso, som er mine favoritter, og jeg tænker lige vil fortælle jer om dem, fordi jeg tror, der er ret mange, der har en Nespresso-maskine. Eller også sådan, det kan være, at jeres forældre har, eller jeres arbejdsplads. Men det er i hvert fald to af mine favoritter lige i øjeblikket. Den første, det er sådan en limited edition, og jeg håber stadig har dem. Jeg skal ud i en espresso. Altså, de er så gode. Men det er en Australian Flat White Over Ice. Så den har sådan lidt nogle bølgeagtigt på, og den er så god. Hvis du bare drikker den i sig selv, som sort kaffe, så er den meget stærk. Med mælk i, mega lækker. Iskaffe, guddommelig. Den er seriøst så god. Og så fordi, at de havde sådan en tilbud, hvis man købte 8 rør, så fik man 2 gratis. Og så fik jeg de her Costa Rica nogle med. Og de er altså også mega, mega gode, fordi jeg er normalt til de der Lungo, som er sådan lidt mere cremet. Men den her, den er faktisk bare sådan sort. Den er rigtig sådan lækker og varm og rund. Jeg kan ikke beskrive kaffe. Varm og rund. Det er ligesom, når man skal begive sig ud i sådan en vinting, hvor man bare sådan, men så bare smager af skovbær. Ja. De her to er mine favoritter i øjeblikket, og jeg drikker dem både kold og varm. Lige nu, der går vores favoritter jo faktisk rimelig meget hånd i hånd, fordi at min favorit, det har været denne her havremælk. Men det er ikke bare en hvilken som helst havremælk, det er en havremælk, hvad hedder sådan noget, dedikeret til iskaffe. Eller bare kaffe generelt. Ja, kaffe generelt, ja. Men den er fra Oatly, siger man det. Og jeg har faktisk aldrig været, altså nu kan vi lige så godt Sige som det er. Jeg er jo ikke sådan super bæredygtig, hvis man kan sige det, alt det her med kød og alle de her ting. Så jeg har altid været sådan, havremælk, ikke? Det er bare ikke lige min ting. Tror du, fordi at første gang jeg skulle smage noget, der ikke var rigtig mælk, der var det mandenmælk, ikke? Og jeg tror bare, jeg fik sådan en lille traumeoplevelse, fordi det bare overhovedet ikke var så godt, som alle sagde. Jeg synes virkelig, at havremælk gør det meget mere cremet og lækkert i ens kaffe. Altså, ja, den er rigtig god til sådan at skumme op og sådan noget, hvis nu man laver varm mælk, så er den rigtig god til at skumme op. Og ellers er den bare sådan virkelig lækker cremet til iskaffe. Ja. Vi skal virkelig have en iskaffe efter, kan vi lige give sådan en pinky? Ja, pinky promise, vi skal have iskaffe efter. Og vi sender en pinky derovre. Så er det blevet tid til music. Jeg er jo faktisk begyndt nu. Når vi filmer det her, der er det den 4. november, og jeg er begyndt at høre julemusik, fordi... Jeg elsker julemusik. Ja, fordi jeg skal ud at rejse her i december måned, så jeg tænker, at jeg starter julen lidt tidligt i år, fordi jeg er ikke sikker på, at jeg kommer til at have så meget december. Så jeg kører egentlig bare på Spotify den der julehits, du kender, shuffle ting. Men derudover, så har jeg 2 sangfavoritter. Den ene, den er med Brett Denon, og den hedder Ain't No Reason. Det er sådan en julesang, det her. Det er sådan noget, der kører bil, eller bare skuer over videre, eller sådan noget. Der er sådan en sang, jeg hører. Og så har jeg hørt rigtig meget bare sådan nogle dansker playlists på repeat. Jeg synes, det er mega hyggeligt, sådan noget booster og sådan noget, ikke? Booster? Ja. Stille, stille, nu står solen op. Og så støtter jeg på den her Christian Brøns sang, og jeg tror måske, jeg er en lille smule for ung til at være sådan en mega Christian Brøns fan. Jeg tror, vores muster på sådan 30. Elsker Christian Brøns. Ja, den her, den er rigtig sød. Jeg er i hvert fald slet ikke i generationen. Jeg tror egentlig, det er det. Så har jeg hørt helt sindssygt meget Fries Before Guys, deres Dr. Love lever for det. Mørkeland selvfølgelig altid. Og så har jeg hørt en lydbog, der hedder Til Min Søster, og den er også smadret god. Men det kan være, at den kommer med i en anden favorit, for jeg har ikke hørt den færdig endnu. Inden for min soveplayliste. Du tager altid for din soveplayliste. Ja, men det er fordi, jeg putter dine favoritter. De er rigtig gode, det er på soveplayliste. Him Hurt, det var faktisk dig, der påvirkede mig til at elske den. Så har jeg hørt faktisk sygt meget, og jeg ved godt, det er sådan, men det er fordi, nogle gange så glemmer man lidt sådan der at opdatere sin playlist, ikke? Det, jeg har stående her, det er ham der, Lewis Capaldi. Og der fandt jeg bare sådan en sang, og så var sådan, okay, jeg fandt bare hans 3 bedste, og så var jeg sådan, de her, de skal bare ind. Og dem har jeg hørt sygt meget, det er Someone You Love, Hold Me While You Wait, og When The Party's Over. Det synes de er guddommelige, og dem synes jeg, I skal høre. Nå, friends, men det var sådan set alle de favoritter, vi havde at vise jer på den her gang. I må meget gerne kommentere nedenunder, hvis I har haft nogle favoritter for oktober måned, så vi vil meget gerne læse dem og få lidt inspiration. Tusind tak, fordi I så med. Hvis I vil give denne
her video et like, hvis I godt kunne lide den, og subscribe, hvis I gerne vil se mere. Og så håber jeg ellers bare, at I har det mega meget så godt, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej! Nogle gange så glemmer jeg min outro, og jeg har lavet den i 6 år.